Ja, velkommen til pressemødet her i Sjøtministeriet. Det er vigtigt, at vi i Danmark får tilliden tilbage i fokus. Vi skal have fjernet regler og begrænsninger. Tillid til hinanden, det er det vigtigste. Ja, Berlingske? Nej, vi kommer som sådan ikke til at gøre det nemmere at få aktindsigt i regeringsbeslutninger. Ja, det er klart, at det vil øge tilliden i samfundet generelt, hvis magten ikke lukkede sig så meget om sig selv. Men altså, nu snakker vi jo om tillid, en meget snæver definition, som primært går ud på, at vi gerne vil spare nogle penge. Mødereferater? Nej, det bruger vi sgu ikke lige. Nej. Jamen, det er jo fordi, vi gerne vil øge tilliden i det danske samfund, og det vurderer vi simpelthen, at det gør vi bedst ved, at I ikke som sådan lige ved, hvad vi render rundt og laver. Ja, det er rigtigt, at alle regeringer fra vores og hele vejen tilbage til Schlüter i 80'erne har prøvet at gøre op med bureaukratiet og ville fjerne regler. Men denne gang, der kommer det til at lykkes. Ja. Jo, det gør det. Jo. Jo, jamen det ved jeg godt, men den her gang kommer det til at lykkes. Hvordan? Ja, det er nok ved, at du for eksempel starter med at vise en lille smule tillid, i stedet for alle de der kritiske spørgsmål. Tror du, de stiller kritiske spørgsmål i Rusland? Tror du, de gør det? Ja. Jeg vil gerne minde om, at mængden af lov og regler i Danmark er tredoblet siden 1989. Og det er jo fordi, ja, Mette Frederiksen, hun er fra 1977. Jeg kan ikke se, hvor... Jamen, dengang, der var mængden af ord i den danske lovgivning 7 millioner ord. Ja, nu er den så 21 millioner ord. Jamen, det betyder vel, at den danske lovgivning er blevet udvidet med 300.000 ord per år, Mette Frederiksen har været i live. Jeg kan slet ikke se, hvor du er hen med det. Jamen, jeg synes ikke, det på den måde giver mening at pege fingre og finde ud af, hvem det er, der har lavet alle reglerne. Nu gælder det om, at vi skal se fremad, ikke også? Og det er vigtigt, at vi får fagligheden tilbage i centrum igen, og lytte til, hvad det faktisk er, at pædagogerne og sygeplejerskerne og lærerne siger derude på gulvet i velfærdsstaten, ikke? Ja, det er rigtigt, at alle faggrupper siger, at der er ressourcemangel i velfærdsstaten. Men altså, lige den del af deres faglighed, synes jeg ikke, vi som sådan behøver at lytte til. Nej, jeg synes da, det er at vise tillid til medarbejderne ved, at jeg vælger, hvilken del af deres faglighed det er, der er den vigtige, og hvilken del af deres faglighed, der bare er noget, de tænker ind i deres små dumme hjerner, ikke også? Vi kan ikke bare løse alle problemer i velfærdsstaten med flere penge. Jeg vil lige minde om, at vi aldrig har brugt så mange penge i den danske folkeskole, som vi gør i dag. Hvad? Det synes jeg faktisk ikke er at manipulere, nej. Ja, det er korrekt, at vi i dag bruger 30% færre penge per elev per time i den danske folkeskole, målt i forhold til 2010, men det... Altså, hvor har du de tal fra? Er der nogen, der har givet dig en aktindsigt? Nu synes jeg, det vigtige er, at vi får lidt tillid til, hvad det er, jeg står og siger på de her pressemøder. Og I kan have 100% tillid til, at jeg er fucking ligeglad med, at lærerne siger, at de mangler ressourcer, mand. Nej, ved du hvad, jeg har besluttet mig for. Problemet er, at lærerne, de mangler autoritet i klasselokalet, ikke også? Hvad? Nej, jeg kan ikke se, hvordan jeg fjerner autoritet fra lærerne ved at stå her og ikke lytte efter, hvad det er, de siger. Nej, det kan jeg faktisk ikke. Det er børnene, der er problemet. De larmer, de er ureagerlige, og hvis de fucking snotunger lige kunne holde deres kæft i 5 minutter, så tror jeg nok, budgettet det vil gå op, ikke også? Vi skal have gjort op med den sejlede myte, at det skal være lystbetonet at gå på arbejde eller gå i skole for den sags skyld. Nej, der er ikke nogen, der gider at gå på arbejde. Tror I, regeringen gider at styre landet? Nej, det tror jeg nok ikke. Og det eneste, der er lystbetinget ved de her pressemøder, det er, at jeg kan få lov til at sige, så er vi færdige for i dag.